Jeg skal præsentere jer for en gruppe unge mænd, som jeg har haft den udsøgte fornøjelse af at arbejde med gennem det sidste lange stykke tid. Og de udgiver i dag en plade med 11 sange, som de selv har komponeret og skrevet, og som vi har indspillet og produceret og hygget os med. Og de kommer her. Giv dem en stor hånd. Frugtdrengene. Og mit overskud er småt, for nu er du rejst.